Det vi så ser her i dag, det er indvielsen af vores nye lille naturperle her i Brønshøj. Og ideen her, det er at få ungerne ud i naturen, få dem væk fra skærmene, komme ud og fange nogle dyr, kigge på dem under et forstørrelsesglas og opleve, at de i virkeligheden er hamrende uhyggelige, mindst lige så uhyggelige, så mange af de ting, de ser på skærmene. Det hele det startede, da min nabo han kom over for at sige, at han havde den her idé om, at vi skulle have anlagt en sø her i området. Sådan der. Prøv at se her. Nu har jeg fanget den herinde i. Nu er edderkoppen der, ikke? Så prøv at se, måske. Jeg er vokset op med og altså fået at vide, at vi er i den her biodiversitetskrise. Så jeg synes jo, det var genialt, hvordan vi kunne hjælpe biodiversiteten og have alle de her dyr lige i vores baghave. Vi har simpelthen etableret et lille vandhul med en masse natur. Vi har etableret en skov, og i den her skov har vi indlagt en masse døde stammer. Og det er uhyre vigtigt for biodiversiteten, særligt insekterne, der altså lever i de her døde stammer. Og den jord, vi fik til overs, da vi etablerede det her vandhul, det var lagt op som en stor naturbark, der kan ses her i baggrunden, hvor vi altså har plantet pil, som ungerne så kan løbe rundt og lege i. Er der noget? Ingenting, du. Ingenting. Det giver mig noget håb at se, at der er den her opbakning til projekter som det her for biodiversiteten. Børnene har lyst til at komme ned og lege og fiske i søen, at løfte forskellige træstammer og se små dyr. De vokser op og også har lyst til at bidrage og lære det fra de helt små af. Det synes jeg er fantastisk. Og grunden til, at vi er kommet ind i det her projekt, selvom vi jo laver regnvandsløsninger i PKP regnvandsteknik, det er, at det her vandhul bag mig, jamen den måde, det får vand på i de tørre somre, det er faktisk via tagvandet fra bebyggelsen her ved siden af mig, og det her tagvand løber altså ned i søen, selvom det bliver fyldt op på de tørre somre og ikke tør ud. Og det er utrolig vigtigt for særligt de tørre somre og det meget tørre forår, vi har haft. Men der er behov for våd natur. Ikke bare til vandlevende organismer, men også til fugle og mange af de vandlevende insekter.